Velkommen til Hobro IK Live, vores nyhedskanal på Periscope, der fortæller alt om Hobros Superliga-hold. Vi sender i dag fra DS Arena, og mit navn det er Ole Kirker Christensen, jeg er sportschef, undskyld, jeg er pressechef i Hobro IK, og ved min side har jeg sportschef Jens Hammer Sørensen. Ja. Velkommen Jens. Mange tak, Ole. Det har været en hektisk dag i dag. Det har handlet om Jonas Dahl og hans nye job i Esbjerg fra 1. juli næste år, 2016. Ja. Hvordan har du modtaget hans melding? Ja, altså, det har været en rigtig hektisk dag i dag. Vi har talt med presse, og der har været masser af telefonopringninger og telefoninterviews og masser af mennesker på stadion i dag, så det har været en hektisk dag. Og det, vi kan sige omkring Jonas, det er, at han har jo kontraktudløb med Hobro IK 30.6.2016, og at vi hele tiden har vidst, at der var en risiko for, at han kunne ende et andet sted. Nu er der jo mere end 8 måneder til Jonas skal tiltræde i Esbjerg, og der er mange, der mener, at det er en lang periode at have en cheftræner i en opsagt position, hvor han selv er opsagt i en position. Hvordan vurderer du, at det kommer til at forløbe? Jamen altså, jeg har talt med Jonas jo, og vi begge to, vi har jo skrevet under på den samme kontrakt, der viser, at Jonas han er her indtil 30.6. næste sommer, så jeg er fuld af fortrøstning, når Jonas siger til mig, at han vil gøre sit arbejde om muligt endnu bedre, end han gør, end han har gjort nu. Mm. Så det er jeg fuld af fortrøstning overfor. Så er der en, der spørger, om det er nemt at finde en ny træner til Hobro IK? Det vil det være. Altså, som jeg ser det, så har vi jo forhåbentlig til sommer, der har vi et af 12 jobs i landets bedste række, så der er masser af dygtige trænere derude, som rigtig gerne vil til Hobro IK. Og sidst, inden vi ansatte Jonas, der havde vi både ansøgninger fra ind- og udland, så der er ingen tvivl om, at der er rigtig, vi har et rigtig attraktivt fodboldarbejde her i Hobro. Nu kommer der flere spørgsmål ind. Ja. En spørger, om der er nogle emner til at overtage posten. Det har du en svaret på. Så er der en, der konkret nævner Ove Petersen, som jo i dag er i Fredericia. Ja. Men det har jeg også hørt. Altså, en træner som Ove Petersen har jo gjort det rigtig godt i rigtig mange år, og han er jo i job lige nu i Fredericia, og det vi sådan set kigger mest på, det er en løsning til sommer. Og hvis vi prøver at gå lidt væk fra Jonas Dahl, for der sker meget andet i vores fodboldklub i øjeblikket, så spillede vi en pokalkamp i tirsdags i Roskilde. Ja. Hvordan oplevede du den kamp? Jamen, der oplevede jeg den med 11 nye starter i forhold til den seneste turneringskamp mod Esbjerg, så jeg synes, eller mod Randers. Jeg synes, at vi fik set nogle folk, som vi ikke har set spille kamp længe, og de gjorde det rigtig godt. Jeg var faktisk glad for kampen, at den endte 0-0. Jeg synes, vi gjorde rigtig mange ting godt defensivt, og vi kom også frem til nogle store chancer. Det, der ærgede mig, det var, at vi ikke fik puttet en enkelt eller to ind, men sådan spillemæssigt synes jeg, det var en fin kamp for os. Men vi fik jo trods alt puttet 7 ind, eller 6 ind var det i hvert fald, på straffe, ja. Så var skønt at vise, at der var trods alt lidt skarphed, når man står 11 meter foran målet. Ja, og så kan jeg også sige, at i den forbindelse, der har vi jo, der er det jo ret nemt for os at skyde lidt på Christoffer Østergaard, fordi han brændte, men det skal siges, og nu kan han få lov til at se det her i tv, at jeg har den allerstørste respekt for Christoffer, som skulle sparke efter de 5 der, og han siger det som noget rigtig naturligt. Han tager bare ansvaret og går ned og sparker, og så brænder han, og det er rigtig ærgerligt, men det viser også, at Christoffer er den rette støbning, at han vil gerne det projekt her, og han vil gerne gøre det for drengene, og så tager han ansvaret, og det når man rigtig langt med. Der er nemlig krummer i den dreng, og nu har jeg sagt det direkte på tv, og så kan han jo se det, når han kommer ind. Hvad mener du som Jessen spark? Det var fantastisk. Altså, jeg er døde stolt over mange af de spark der. Altså, Jessen, han sparker rigtig, rigtig flot og kigger på målmanden. Og som vi talte om, så er der 2 måder at sparke straffe på. Enten udse sig en side og sparke i den, eller så kigge på målmanden. Og Jessen, han valgte det sidste, og så kan man sige, at Mathias Bersang, han udvalgte sig et hjørne, og der huggede han den op i, så jeg synes, vi sparkede nogle rigtig flot straffe. Nu har pokalturneringen været meget en god turnering for, at vi får vores bredde i spil. Ja. Er vi rigtig kede af, at vi ikke er videre til kampen mod Midtjylland, eller kan vi bedre fokusere på Superligaen? Ja, der vil jeg sige, at begge dele er jo fint for klubben, fordi hvis vi havde fået en kamp mere i Midtjylland, så havde det jo været godt for bredden i truppen, men omvendt så synes jeg også, at der er ingen grund til at lægge skjul på, at det vigtigste for os, det er altså Superligaen, og det er der, vi skal lægge alle vores kræfter lige nu her. Ja, jeg vil sige, at vi sender her Hobro IK Live direkte på Periscope, og vi kan kun opfordre jer til at stille spørgsmål. Vi har sportschef Jens Hammer i studiet i dag, og
I er velkommen til at spørge om alt, hvad der vedrører Hobro IK's Superliga-hold. Mm. Vi har en kamp på søndag mod FCK i Parken. Hvad forventer du af den kamp? Jamen, jeg forventer faktisk et rigtig tæt opgør. Jeg må bare sige, at vores fodboldhold er rigtig stærkt. Jeg synes, at vi har et af de trænerteams. Altså, hvis jeg nu skal måle med de andre i Superligaen, så synes jeg, at vi har et trænerteam, som er fuldt på højde med de andre. Jeg synes faktisk også, at vi har en spillertrup, der er fuldt på højde med de andre. Så jeg forventer faktisk en rigtig tæt kamp. Og så har jeg også bidt mærke i, at Ståle faktisk har været ude og rose os i pressen. At sidste gang vi var derovre, der tabte vi 1-0, og jeg kan ikke huske, om det var i 86 eller 87, 20. minut, de scorede i. Og der har vi faktisk siden blevet endnu bedre, og det synes jeg er godt set af Ståle, og det er jeg faktisk glad for, at han observerer, at vi rent faktisk har et rigtig godt fodboldhold. Mm. Hvad er man kan måske godt betegne en FCK-kamp som en gratis kamp. Er der gratis kampe her i turneringen? Nej, det er der ikke, fordi så kan man sige, at sidste år, der spillede vi også en gratis kamp i Parken og vandt 3-0, så det er der ikke noget, der hedder. Mm. Altså for os, der gælder det om at få så mange point på kontoen som muligt, og et point i Parken, det er mindst lige så vigtigt som et point på hjemmebane mod Viborg. Mindst. Nu sad jeg lige og kiggede oddsen igennem på bet25.dk, ja, som er en af vores sponsorer, og der så jeg, der var også 75 på Jesper Bøge som første målscorer. Han ramte jo træværket i den sidste kamp i Parken. Det lyder da som god også. Det lyder som fantastisk godt, så jeg kan sige, at jeg har været med her så længe, at jeg også har været, jeg kan huske et mål nede i Fredericia, hvor Jesper Bøge, han tog den fra næsten på egen banehalvdel og tog et par træk op, og så klappede han den ind ved forreste stang. Og jeg ved i hvert fald, at Bøge kan huske det endnu, så det kan være, at der ligger et godt odds derude til folk, der holder med Hobro IK. Ja, og vi efterlyser stadigvæk spørgsmål fra vores bruger. Ja. Jens, har du et eller andet, du vil sige til kampen i søndag i Parken? Ja, altså jeg synes, at det der sådan er væsentligt for mig, det er, at vi skal til Parken og gøre en god figur. Og lige nu her omkring vores værdier i klubben, det er faktisk noget af det, jeg har talt med mange journalister om i dag. Der er det nemt for os at sige, at de værdier, vi har til dagligt, det er nemt i medgang, men nu synes jeg, vi har altid mulighed for at vise det, at nu, lige nu her, der er det lidt stolpe ud for os, både på og uden for banen, så der synes jeg, at der har vi muligheden for at vise, at de værdier, vi har her i klubben, dem står vi faktisk også ved, når det er en lille smule modgang. Så kommer der på spørgsmål rullende ind her. Den første spørger, hvad har landsholdspausen betydet for holdet? Altså, jeg kan sige sådan personligt, så keder de mig, de her landsholdspauser. Fordi der ikke er nogen kampe i Superligaen, og det synes jeg er lidt træls. Men jeg kan se på holdet, at vores trænerteam, at de har arbejdet dødhårdt i den periode her, og de har fået lagt noget fysik på drengene, og det er noget af det, man kan bruge de pauser på her. Det er for, vi har jo ikke så mange, der er udtaget til landsholdene. Jeg var det var Danny og drengene også nede at se vores U20-landshold spille, hvor Gjørtjen gjorde en rigtig, rigtig god figur, og Alexander Nybo, han stod i anden halvleg, havde ikke så meget at lave. Jeg tror, jeg kunne have stået lige så godt som Alexander i den kamp, men han havde ikke så meget at lave. Men det er jo også noget af det, vi får nogle af vores unge drenge ud at spille landskampe, og så har Jonas og træner herhjemme med drengene at arbejde med, og det har de virkelig gjort. Nu kom der også et spørgsmål omkring vores nuværende placering i bunden af Superligaen, om den har påvirket stemningen i klubben. Det burde den jo, synes jeg, men det synes jeg ikke, den har. Nu har jeg været inde og informere spillerne omkring Jonas' situation, og det jeg faktisk kan mærke på dem, det er, at vi om muligt rykker endnu tættere sammen i bussen, og jeg har bare den største respekt for det omklædningsrum dernede. Det er nogle super dejlige drenge og nogle sunde drenge, som vil hinanden og klubben det bedste, og det er jeg faktisk rigtig, rigtig stolt over. Så var der et spørgsmål i forhold til vores nuværende skadesituation. Og en, der spørger, er Anders Egholm med på søndag? Ja. Skal jeg sige det direkte i TV, om han er med? Nej, jeg kan sige, at jeg tror, jeg forventer ikke at se, at Anders han er med i truppen. Han har døjet lidt med den lægmusklen dernede. Og jeg synes, at hvis det stod til mig, så skal vi være forsigtige med Anders. Og der var så i forlængelse af vores skadesituation, så var der et spørgsmål omkring Ashley Tudel, vores nye fysiske træner, om man kan mærke, at han har... Ja. Det er sikkert et spørgsmål, Ashley selv har stillet. Han sidder sikkert derude og følger med. Hej, Ashley. men det kan vi. Altså, jeg kan bare sige, at det er noget, nu... jeg er faktisk rigtig glad for at være med her, men også når jeg nu taler om Hobro alle mulige steder, så kan jeg sige, at det der har kendetegnet vores klub i mange år, det er, at vi tager de der små skridt frem.
hele tiden, i stedet for at tage nogle store skridt frem, og så må tage nogen tilbage på et tidspunkt. Der synes jeg i den grad, vi har optimeret her i sommer, hvor vi ansatte Asli som fysisk træner, og det, han er i fuld gang med at lægge på spillernes fysiske formål. Men jeg tror først, vi får fuld udbytte af Asli efter vinterpausen, fordi han får den lange vinterpause her, og han skal med på træningslejr til Tyrkiet, at han får lov til at bygge på drengenes form der. Så jeg tror, vi får det fulde udbytte af Asli efter vinter, men jeg vil også godt sige til Asli, og det spørgsmål der, at vi allerede nyder godt af Asli i dagligdagen. Så kom der et spørgsmål, om vi var begyndt at kigge på den nye træner. Vi var lidt inde på det tidligere i udsendelsen. Jeg ved ikke, om du vil sige noget i den forbindelse. Om vi er på udkig efter en ny træner allerede nu? Ja, nej, altså, det gør man jo sådan løbende, og hvis jeg nu kan tage fat i en konkret historie fra Hobro, så da vi fik Jonas til i sin tid, der havde vi jo spillet mod Jonas mange gange, da han havde Midtjyllands reservehold. Så det var sådan en person, vi kendte, ikke som træner, men som en god fyr, og den sondering er der altid efter nye trænere, men lige nu her, der er vi ikke i dialog nu. Men du har så en lille sort notesbog, hvor du har der navn i et eller andet sted. Ja, det har vi altid, og det jeg tænker, det er, at jeg tror, der er rigtig mange trænere, der passer til vores klub faktisk, fordi at de drenge her, de er rigtig rutinerede, og der er nogle unge mennesker imellem, som bare elsker at spille fodbold, og som vil gøre deres allerbedste. Jeg tror, det er faktisk et nemt sted at være træner. For lige at lukke trænersituationen helt af, så bliver der spurgt om vores kommende kamp med Esbjerg her i efteråret, om der er en interessekonflikt. Det synes jeg ikke. Altså det synes jeg faktisk, vi tager ud af ligningen ved at sige, at Jonas han skal være her indtil 30.6. Fordi hvis man kunne dele den lidt op og sige, at Jonas skulle væk til vinter eller et eller andet, så kunne han måske have en interesse i, at Esbjerg vandt, men det tænker jeg overhovedet ikke. At mit indtryk af Jonas, og ham har jeg kendt i 3 år nu her, stort set gået op af ham hver dag, det er, at han er en ualmindelig dedikeret fyr, som er i Hobro IK, indtil han ikke er i Hobro IK længere. Og så vil han gøre det allerbedste her, og jeg tror heller ikke, at ja, det kan lyde lidt dumt, men altså, han får ikke drengene til at have set nogen interessekonflikt. De vil vinde alle kampe med liv og sjæl, det er jeg slet ikke i tvivl om. Nu har vi så sendt en træner videre i dag, i hvert fald et bit officielt, at vi har sendt en træner videre til til en større klub. Nu bliver der spurgt til en spiller, vi har sendt videre, Mads Vilsom, som en skriver, han får jo ikke spilletid i Braunschweig. Var det ikke noget at lege ham tilbage til Hobro? Ja, altså, jeg kan sige, når jeg nu starter den udsendelse med at sige, at jeg er rigtig stolt over, at vi kan sende spillere videre, så var det en super god sag for os i sommer, at vi kunne sælge Mads. Vi købte ham rigtig til ikke ret mange penge i Midtjylland, men vi solgte ham videre for et ret stort millionbeløb, synes jeg, og det var bare en super god historie. Det, jeg kan sige, at jeg savner i dagligdagen, det er Mads' 16 mål, og så han var bare en dejlig dreng. Altså, han var en gennemført dejlig dreng, og nu sidder han sammen med en anden dejlig dreng i Braunschweig, som har lidt mere succes på banen, og så vil Jesper Bøge og company jo sige her, at Mads Vilsom, han ikke kan præstere uden dem, og det tænker jeg sikkert, han har fået at vide nogle gange. Så bliver der spurgt her til, som et af de sidste spørgsmål, om vi vil breake, hvem der står bag Twitter-profilen Hobro Expressen. Er det dig, Jens, der sidder derhjemme og leger Hobro Expressen? Nej, det er det ikke. Men jeg har meget fornøjelse af at følge Hobro Expressen. Det er jeg rigtig glad for. Det giver mig sådan lidt et smil. Jeg ved, at der er mange, der følger ham. Men hvem han er, det har jeg ingen anelse om. Vi er ikke i stand til at afsløre det i den her udsendelse i hvert fald. Vi har 1 minut tilbage, så hvis der er nogen, der har et spørgsmål på falderæbet, så er det ved at være tiden. Ellers skal vi sige, at vi sidder og kigger ud på vores nyopførte tribune og på Mallorca langsiden, som det hedder, og der er vi godt på vej med en tribune, der er plads til 2800 mennesker, og det er fantastisk at se den udvikling, der sker på vores stadion. Det er det, og jeg kan sige, at hvis det er jer, der har valgt det studie her, så har I i hvert fald valgt udsigten med omhu, fordi det er altså et smukt sted, det her, og det, der er sket med DS Arena, Hobro Stadion hed det, dengang jeg startede heroppe. Det er helt vanvittigt, hvor der var nogle barakker herovre, og så nu står der et fuldt moderne stadion klar i december måned. Jeg kan næsten ikke beskrive, hvor stolt jeg er at have været en del af det, den udvikling, der har været her i den smukke skov. Lad det være det sidste ord i dag. Vi siger tak til alle, jeg ser derude. Vi sender igen i næste uge på onsdag kl. 17 direkte fra studiet på DS Arena. Tak for i dag. Velkommen.